Hej og velkommen til den her video. Lige før vi går i gang, vil jeg bare sige tusind tak for, at jeg nu er kommet over, eller vi er kommet over, 6.000 subscriber. Godt arbejde. Tak for støtten. Det er kun på grund af mig, men jeg vil da ikke tage al opmærksomheden nu. Nå, men vi skal i gang, og i dag, der skal vi lave en video, som jeg faktisk har planlagt, jeg aldrig nogensinde skulle lave på min kanal. Men der er så mange, der har spurgt jer, og nu hvor der er så mange nye her på kanalen, så tænkte jeg, at vi skulle kaste os ud i Bean Boozled Challenge. De fleste af jer kender den nok, vi har legnet vores jelly beans op hernede foran os, og så tager vi bare en hver, og så gælder det om, at man skal kunne spise dem alle sammen, uanset om de er dårlige. Vi tager selvfølgelig en i munden ad gangen, men man skal sluge den, ikke? Ellers får den anden point. Og den, der har færrest point til sidst, skal spise en citron. Den første, vi skal kaste os ud i, er den grønne, nyslået græs eller lime. Er du klar? Og man skal spise den hele. Jamen, den er den ikke så slem. Skål. Ja, det er bestemt græs, det her. Smager ikke så slemt? Nej, jeg synes, det smager ikke dårligt. Det var heller ikke særlig godt. Ja, gud. Så er det den næste, der også er grøn. Det er Bussemand eller Juicy Pear. Så saftig pære. Ja, jeg tror ikke rigtig, nogen af dem er særlig gode. Boy. Er du klar? Hvor er det klar? Så kører vi. Okay. Skal det godt starte? Nej, så gør det samtidig. Okay. 3, 2, 1. Boy. Ej, min øje. Ej, var det klam. Jeg er væk. I princippet kunne 80% af dem være dårlige, om vi vidste. Ja. Okay, det står stadig 2-2. Nu når vi så til en af dem, jeg havde sådan været lidt bange for. Det er rådne æg eller smørpopcorn. Puh, jeg tror heller ikke engang smørpopcorn er særlig godt. Så kører vi. Nej. 3-2-1 nu. Ej, okay, jeg var ikke klar det. Kom nu, 3-2-1 nu. Det er smørpopcorn. Det er smørpopcorn. Jeg er ikke kigget. Og det smager på kornet også. Stenig soks. Eller tutti frutti. Den her tror jeg ikke er så slem. Jo, jeg ved det ikke. Okay. Så kører vi. Kaffe og vi gør det sådan. Og bønne på ting. Åh, tutti frutti's. Det ligner også tutti frutti. Hvorfor får vi præcis det samme? Det er jo ikke sjovt, men det er jo mindst. Hvad er de tvillinger? Hvad er twans? Så er det den næste. Det er bræk eller fersken. Fersken vil ikke være dårlig, vel? Nej, jeg tror heller ikke fersken, det var min bræk. Det er godt, den tror jeg er sindssygt. Okay. It was at this moment. Benjamin. No. He fucked up. Nej! Nej, hvor er det klart. Det var sindssygt klamt. Ej, hvor var det ulækkert. Tænk, når man har skulle teste smagen. Ej, den er ikke god nok endnu. Der er en, der siger sådan, den er godkendt, jo nu det skulle brække. Hundemad eller chokoladepudding? Nu glemte jeg at gøre det der. Ja, det er hundemad. Ej! Du kan ikke gøre ret slemt, den her. Ej, hvor er den klar. Ej, kom nu, jeg kan ikke sluge. Det er væk. Det der, det var på grænse. Altså, jeg håber ikke, at baby wipe sådan en løg. Jeg vil sådan en lort på. Det er
hvert fald ikke kokos, vi har. Den er parfume. Ja. Den er god. Parfume eller nyvasket et eller andet. Den smager af skyldighed. Ja. Det er sådan, det dufter. Den sidste nu, det er blåbær eller tandpasta. Så det er lige til at få renset munden for det sidste. Ja, det er ikke så slemt ovenpå. Skål. Så til sidst for at skåle af. Det vil jo tit faktisk sige, at vi begge to har vundet, hvis vi spiser den her. Nå, men så tager vi begge to straffen. Godt, så kører vi. Ej. Tandpasta. Min smager... Det er en stærk tandpasta. Det smager ikke af tandpasta, det her. Det smager sådan noget... Det smager til det isbjørnetygummi. Kølespray. Men det der isbjørnetygummi. Ja, ja. Jeg må næsten erkende, at jeg har vundet. Hvorfor? Hvorfor jeg ikke? Det var vores regel, hva'? Det var været svagt. Men ikke, den bare ikke skulle, den skulle synkes. Det er rigtigt. Det gjorde den. Vi har en citron her. Skrællet. Kan du se det? Ja. Skrællet. Vi tager bare... Der er 6 stykker i alt. Så vi putter jo 3 i munden. Vi tager bare 3 hver. Tak for kampen her, Mando. I måde, og jeg tror, det er surt. Ja, det var alt for den her video. Hvis I kunne lide den, må I meget gerne smide et like. Thumbs up. Thumbs up. Og husk, I kan følge mig på Facebook og Instagram og Snapchat. Og så ses vi jo bare i næste video. Ja. Tak fordi I så med. Hej.